So are you both klar? ready? Ready? 2, 1, go! Sådan So you are the blue team, so you get 1 mark. Ja. Og tiden kører. Hey. Yeah. Hvordan var det? Du går en til blå, Anders. Godt forsvar. Gabo. Ja, det er broke. Hvad er reglerne så? Jamen, så må I tage den ud og reparere den. Okay, så stopper vi kører til. videre. Okay. Okay. I har 10 minutter. Ja, den kommer ikke over. Sådan. Ja. Vi får en enkelt ven herovre. Jeg tror, der var fængelse for at ødelægge andre support. Det var det ikke. Den er også meget trykket over. Det kan jo ikke passe, hvis nogen kan vinde på vold og... Ja, det tror jeg. Ja, altså hvis han bliver ved med at sidde der, så synes jeg... Ja, det går 3 minutter. Lidt er der, men altså, hvis han bliver ved med at sidde i 3 minutter, fordi at han kører 2 ekstra... Nej, så tag den ud. Lige flyttet ud. Det var bare... One minute left. Stående. Det er varmt på Ten seconds left. Ej, 5 år kunne være godt.
And stop.